Hej, som jeg er velkommen til den her video. Jeg vil lave en storytime i dag, og undskyld, hvis jeg kigger den der vej, men jeg kigger ind i skærmen. Det er bare fordi, at den står mega mærkeligt. Eller den står sådan, men når jeg kigger ind, så viser den, at jeg kigger den vej. Men det gør jeg ikke. Jeg kigger lige ind i den. Nu kigger jeg. Nu ser det ud, som om jeg kigger i linsen, men... Ja. Men jeg vil lave en storytime. Jeg ser, om jeg kan prøve at kun kigge ind i linsen. Altså, det er svært, men ja... Hej, som jeg er velkommen til den her video. Jeg skal lige se, om den her kan komme ind på min YouTube-kanal. Fordi det sagde jeg lige. Ja. Nå, men jeg vil lave en storytime. Det handler om en gang, der var mindre. Der gik ild i mig. Ja, sådan kan man godt sige det. Der gik ild i mig. Okay, det. Det var sådan... Vi boede et eller andet sted, jeg ikke lige kan huske, hvor det var, eller noget som helst. Da vi boede der gik der et mørkt. Jeg forklarer det. Vi har lige her to, eller jeg tror, jeg har stearinlys her i. Jeps, det har vi, der var vi heldige. Nå, men vi havde stearinlys her. Vi havde vores stearinlys her. Det var sådan et bord, et firkantet bord, de der små firkantede bord. Der havde jeg det her. Min storebror havde det her lys, og jeg havde det her. Jeg sad over i sengen og kiggede, så han puttede så slikpapir ned i Hanses. Og det synes jeg, det var spændende. Så jeg skulle da lige over og se det. Da han så gjorde det, så skulle jeg læne mig hele vejen over mit stearinlys og kigge i hans stearinlys. Fordi at det smeltede jo. Det var rigtig spændende der. Og det var jo rigtig dumt, fordi så gik der ild i mig. Der gik ild i min trøje, som jeg havde på. Og vi var blevet sådan lidt uvenner med min mor eller sådan noget. Og så, da vi så løb han. Jeg var jo stadig i flammer, så løb han bare op til mor. Bea, hun brænder. Der er ild i Bea. Så kom jeg bare løbende op til min mor. Og hun sad jo der, og så kom hun med ned, og hun løb bare ned. Og så så sætter jeg jo der bare med ild i flammer, og det går mega ondt. Og vi var så spærret inde af sne. Så jeg kom op til mor. Hun lagde så en dyne over, så ilden gik væk. Så fik jeg trøjen af så hurtigt som muligt, og det hele gik godt. Men så var det, jeg ikke kunne komme til læge, fordi at vi var spærret inde af is eller sne. Og der var det så, at min mor måtte sætte med en klud ude af vinduet. Og ude af vinduet, ikke? Der er vinduet. Her er vinduet. Hun åbner det. Jeg kan godt lide at forklare det. Åbner det. Nu er det åbent. Hun tager kluden og stikker ud af vinduet. Nu har hun lige fået noget sne på og putter på. Sådan, ikke? Det forstod mig rigtig godt. Og jeg vil lige vise jer, hvordan det ser ud nu. Det er mange år siden, eller ikke mange. Jeg tror nok, jeg var 4-5 år. 4-5 år. Og nu ser det faktisk rigtig fint ud. Det er det her. Jeg ved ikke, om I kan se det, om I kan se de der hvide prikker, der er her. Jeg har nogle hvide prikker her. Jeg ved ikke helt, om I lige kan overveje, de er der. Ja, men det er i hvert fald dem. Og det er så blevet meget finere nu, og det hele er fint og godt, og det hele er, der er ikke noget ulempe ved det. Men det var den her storytime, og så ses vi bare i næste video. Hej hej!